What's up? Ola. Ola. Ola, du god måde. Nej, okay. Så Hvis du har fundet den her video, I kan meget gerne. er der er ekstra content på den her video, okay? Så bare se den helt igen. Der er en sidste. Jeps, velkommen til Parkour-kanalen. Ja. Vi har fået nyt kamera. POV-kamera. Vi har fået sådan et her kamera. Og vi kan godt lige lave parkour. Og jeg tror, det er den bedste kombo, der findes. Så vi er på den her parkourbane. Vi filmer introen til sidst, så der er meget mørkere nu. Ja. Og vi har filmet lidt parkour. Og det kommer simpelthen nu. Ja. Så Nyd videoen. Nu så har vi tænkt os at spille Game Horse, og det er, som har 5 liv. Og så er der en, der sætter, hvad der kalder en line, eller en challenge for den anden person. Og så hvis den anden person ikke klarer det, så får han et bogstav, eller sådan et kryds over livet. ja. Og så den første, der får stadig horse, taber. Ja. Og det er et Game Horse, og det har vi tænkt at spille, fordi det er et spil, jeg har spillet rigtig meget før. Ja. Så nu skal vi bestemme, hvem starter med at sætte en line eller en challenge. Og det gør vi den mest gangster cool måde i verden. Sten, saks, papir, bedst ud af en. Okay? Ja. Sten, saks, papir, nu! Sten, saks, papir, nu! Nej! Yes! Okay. Ah! Jeg vil godt have, at du starter. Så skal jeg få lidt inspiration. Og okay. Du er jo den bedre. Nej. Okay, så skal jeg starte med at sætte en line. Lad os komme til. Hvordan ser din line ud? Så jeg har sat min line, og det er, man løber her, og så laver man strike, og så pige. Okay, lad os lige se, om jeg rent faktisk kan gøre det. Selvfølgelig. Og man skal få den inden for 2 forsøg. Yes. Waterfall. Nu skal jeg lige til at prøve min line, og vi må håbe, han ikke klarer den, så han får et strike. Okay. Ja. Og hvis I ikke ved, hvad et stik er, så er det, man lander, og så bliver... Oh my god, bro, det var clean! Og du på min? Okay, så jeg skal starte her. På den der lille blok der. Så herhen, her. Pre, hen til den her. Stik, helst. Skal du gå op her? Op her? Ja. Lav den der drop in. Skal du pre den her? Den er lidt icy. Overhovedet. Den er lidt icy. På at lave hoppet. Okay, kom derhen. Du skal lave et cat leap. Lidt klamt. Den er nasty. Men jeg tænker at man kommer lidt ned i Ja. Så man laver... Wow! Ja, man laver en cat. Og så klatrer man op. Og så starter man ned i den grønne. Nu skal Ellibot 19 lave sin line. Det var lidt, hvis ikke jeg kunne min egen. Okay. Ja, det var lidt embarrassing. Okay. Husk at wipe sne af dine sko. Gerne ikke dansk. 3, 2, 1. Rigtig tysk, hva'? Vi får... Okay. Hui. God du. Let's try this shit. Good. Okay. Tag sko. Er du klar? Okay, klar. Den er nasty, den her. Og sådan noget i den grønne. Beautiful! Okay, vi kan godt lade se, at jeg begynder at være lidt mørk og lidt koldt. Det er -7. Den her video, den bliver meget lang, hvis vi skal op på 5 døde. Og, altså, så vi ændrer det til 1. Vi ændrer det til et liv. Og jeg har allerede fundet på min line, okay? Yep, så lad os se manden. Den er nasty. Så jeg tænker, man holder her. Ja. Og så laver man 180 herover. Her kan man fat. Ad.
bare et singulært nu. Ja. Skal vi prøve? Jeg har 2 forsøg til at få den her. Okay. Så det er det eneste, man skal? Ja. Og skoene må ikke ramme den der. Det må de ikke. Nå, okay. Yes. Okay, ja, så jeg hang i den der, og så lavede jeg 180 cat til den der. Ej, vi skal lige have... Ja, og fødderne må ikke ramme den der lille en der. Ja, jeg får lyst til at se mig dø her. Du siger bare, når du går. Det håber jeg. Vi kører bare. Den ser ikke særlig stor ud, men... Ja, du kører bare. Den ser ikke særlig stor eller svær ud, men det er den. Den er techie. Du har et forsøg tilbage, bror mand. Du har et forsøg tilbage, bror mand. Bank sneen af skoene, bank sneen af skoene. Det tror man. Nu skal vi løse ind. Ikke sendt den for hårdt, Elliot. Du har et forsøg tilbage. Du har et forsøg tilbage. Ja! Oh my god, bro! Holy shit. Elliot. Jeg kunne simpelthen ikke finde på noget. Okay, men det lyser fint nok. Så nu laver jeg bare min i stedet for, som er en, jeg ikke tror, jeg kan. I hvert fald. Og det er, så vi hopper her og laver bare underbar. Okay, er du klar? Skal vi prøve? Ja. Jeg kan meget dårligt fat der, men... Boom. Eller du får altid lov til at føle den. Ej, det er i hvert fald en virkelig god challenge. Jeg elsker den. Vi kører. Okay. Du har et forsøg tilbage, Elias Skrymker. Kom så. Løs ind. You got this, homie. I believe in you. Will he make it? Was it worth it? Did he win? Will he survive the rodeo? Nope. Og så er der en vinder, kaldet mig. Eller Kalle. Eller hvad du vil kalde mig. Så. Slå stik her. Jamen, det gør den altså. Nå, den sidder på tjenen. Ja, sådan. Oh, damn. Det skal god for tøren. Tell me what you represent. I separate conjunctions, run on sentences like epicents. I'm dropping jewels and knowledge. My composite is a helping and I'm flowing like a steady stream. It's sturdy as a Hoover Dam, and I don't think they understand that I relate to men. Oh, baby, pop a pill. My eyes is filled with cold with thought for concentration. Put me on the stage with flashing lights. I'm under observation. Murder beats like people treat the page like it's an operation. Open up your mind without a future. Medication, I'm awaiting meditation for my mental elevation. Peace of mind is fine, but by design it was of no relation.